chatten. Ej, Kadian, så den filmer lidt for meget op. Alright. Hej Frank, hvordan går det med jer? Hvordan går det med jer alle sammen? Jeg tager chatten væk, tror jeg. Er det ikke for cooked, eller hvad? Er det der fint? Ja, så kan Okay. Så skal vi gøre det på min, eller hvad? Ja, vi kan også se chatten der. Hej, det er godt. Alle sammen. Ej, vi har lige brugt sådan, det ved jeg ikke, en time på at fikse det her. Hej Mikke. Fix det her, chat. Altså. Du er sgu for sød over for din chat. Ja, det Du har ændret dig. Ja, I'm okay. Jeg har fundet med... Jeg har en ændret kæde. Hvad var det? Det var udråbstegn på e-sport Danmark. Nå, nej, du. Ja, chat, man skal huske at have digital respekt oprigtigt, det skal man. Hej Holmes, godt igen. Rigtig hyggeligt. Vi skal lave en masse hyggelige ting i dag, chat. Lige nu så sidder vi og skal have noget... Hvad? Det er fordi, jeg ligner en, der bare... Nå! Jeg er gamerpostur. Jamen, jeg er jo høj. Altså sådan, chat, hvis jeg skulle sidde op, så ville jeg sidde sådan her, og så... Ja. Vi ikke kunne se halvdelen af mit ansigt. Jamen, hvorfor siger du, ligner du en gamerpostur? Det har vi. Og min pande ser fucking høj ud, chat. Hvad fuck ser jeg skal den ud. Ja, jeg sidder sådan her. Altså, what crazy. Ej, vi sidder nu og spiser noget brunch. Ja, og det er dig, der har planlagt i dag. Ja, jeg har planlagt i dag, og jeg har bestilt noget juice. Det var rigtig meget Sidste gang der planlagde jeg det. Ja, tak. Og der var vi ude at spise kage. Mhm. Og så var vi også ude at spise brunch. Ja. Og så spillede vi et forfærdeligt, frygteligt spil, som vi er blevet bandlyst fra. Ja, det var virkelig dårligt. Altså, vi må ikke komme tilbage. Nej, apropos det spil, hvor den der thirst trap. Hvis I så den stream, så ved I, at Missy, hun skylder os en thirst trap. TikTok. Jeg ved ikke, jeg er bare en pige. Ej, ikke den der nu, altså. En chill guy. Det er okay. Nej, men det er fair nok, du slap der, og så hvis jeg taber noget, så slipper jeg også. Det ved jeg nu ikke. Er det der kun det, du skal have at drikke? Vil du have det der mit juice? Jeg er ikke så vild med appelsin. Literally. Nå, du kan ikke lide juice, eller hvad? Nej, jeg hader juice. Altså, min ærkefjende. Du lyver. Ja. Altså, det, ja. Okay. Og vi kan godt dele. Jeg har bare spærmt et lille glas, hvis det er. Du har ændret dig. Jamen, jeg er sød. Altså, jeg ved det ikke. Hvorfor Ida vågen fra 14? Alright. Chok, det er jeg da. Altså. Hun skrev også til mig, at jeg skulle være her imellem sådan 11.30 til 12. Og så bestiller jeg bare til kl. 11. Ja, men det var det. Jeg skrev seriøst til Missy. Hver har sådan den 12-tiden, og så ser jeg bare, at du har bestilt sådan, du er her 10:55. Og det der, jeg får ikke min skønhedssøvn. Det er derfor, jeg sætter dem ud. Hvad skriver du, Katie? Nå, du kan ikke lide juice, eller hvad? Jo, du kan da godt lide juice. Ja, jeg kan godt lide æblejuice. Nå, kan du ikke lide appelsin? Men der er et eller andet virkelig sådan upsetting og uncanny ved, at der er... Hvad er det for nogle ord, by the way? Tror du, vi er til engelsk eksamen? Men ja, hey, vi vil med at snakke. Men at det der er frugt med i. Jamen, det er jo bare en lille smule frugt. Det er jo ikke så meget. Det ved jeg godt, men... Hvorfor er der... Ej, det er jo vandhår. Nej, jo, det er. Kig lige den her. Er den ikke lækker? Det er friskpresset. Altså, det er vitterligt friskpresset. Det er sundt for dig. Ja, tak her. Ja. Jeg fortæller om jeres plan i dag. Det kan jeg godt. Nå, i dag... Jeg har ikke fået det at vide. Ej, må jeg godt sige det? Så det ved jeg ikke. Ved det. Jeg ved ikke. Det er op til dig. Nej, men Katie, du troller mig, din fucking bøllemis. Altså. Bøllemis? Okay, skal jeg lige se her? Okay, jeg kan give et clue til, hvad vi skal. Okay? Hej Rex, hvad så? Det er virkelig bare uncanny. Nej, jeg mener det. Nej, du gør ikke. Altså, vent lige. Okay, jeg siger ikke, hvad vi skal, men jeg giver et clue, okay? Jeg har det her med. Hov. Ved du godt, jeg er skide bange på heste? Jamen, det er ikke noget at gøre med heste. Eller er det? Har det? Måske vi skal op og ride? Ej, det skal vi ikke, slå af. Du har ikke, altså jeg mener det, der er ikke nogen heste. Nej, jeg lover dig ikke heste. Så vi skal ikke, det er ikke noget med heste. Men det kunne godt være noget med dyr. Men hvis I ser med senere, så får I det at vide, hey, der er vi jo pro. Jeg kan godt lide, at jeg ved godt, hvad vi skal. Fordi du har fundet det mest sådan, basale, man kan i Aarhus. Alle, der har været på en date i Aarhus, har lavet det, du... Nej, for jeg har aldrig været der selv. Okay, jeg har været der. Okay, er det hyggeligt? Ja. Okay, tror du, vi kan fodre nogen? Ja, det ved jeg sgu ikke. Men de er meget søde nogle gange. Jeg mindes, at de kom hen til en også. Okay, men det er heller ikke kun det, vi skal. Vi skal også ud og lave noget andet. Okay. Ja, vi skal ud og fodre. Ja. En fucking grisefarm, altså.
Det kan jeg godt lide. Kan du godt det? Ja. Med de sko der? Jamen, du fortalte mig sgu da kun, at jeg skulle have en varm trøje på. Ja, det er rigtigt. Og jeg frygter stadig, at du får mig til at tage mine bukser af, eller noget, fordi jeg har ikke bevæget mine ben. Shit. Nej, må jeg godt lige sige noget? Ej, prøv at, hvorfor er jeg alt for høj til det her? Det oprigtigt trigger mig. Kan jeg lige gøre sådan her? Hej, Smille. Yeah. Seriøst? Nej, oprigtigt. Ja tak. Kan vi have den sådan her? Okay, det er fandme også højt. Okay, nej, oprigtigt. Du tager bare min dobbelthage med, skal jeg lige gå ind? det der. Hvad fanden var det, jeg skulle til at sige? Nå, jeg sagde til Missy, om vi skulle ud og vinterbade. Altså livestream vinterbade, ikke? Og så var Missy sådan, no. Nej, Så er jeg rigtig dum historie, rigtig god historie. jeg ikke til dig, at... Det er crazy. Har I gået bestået en teoriprøve med 4 fejl? Kom nu, hvor er du fucking god til lykke, mand. De kan godt blive lidt voldsomme. Ja, Kedian, altså. Jeg lader os vinterbade nu, hvor det får. Nej, men altså at bade i... selvom det er koldt, altså. Prøv lige at bruge hjernen lidt, ikke? Det må du da kunne. Hej, så godt, ikke? Det er jo ikke vinterbad mere. Nej, men chat, I ved, hvad jeg mener. Det er jo ikke varmt at bade nu. Men rolig, jeg pings. Ja, jeg siger ikke noget. Nu er det en silent stream. Ja. Kan vi lige bare 5 sekunder? Jeg bliver triggeret. Jeg bliver fucking rage-baitet her i chatten. Du... Nu siger jeg ikke mere. Hvad fuck er det der? Det er Vil du lige vise, hvad du får? Nej. Det er sgu mit. Jeg har fået lidt smør, og det... Hvor så det op på den måde? Det er fordi, det ligner ægte smør, men jeg er lidt i tvivl om det. Der er rigtig meget salt på. Kan vi lige vise det? Ja. Det er sgu din personlighed. På en tallerken. Rigtig meget smør og rigtig meget salt. Ej, hvor er du da bare sød i dag. Ja. Men det er surdejsbrød, lugter det som om. Hvorfor skal du lugte til alt sådan der? Fordi at jeg kan virkelig godt lide mad. Okay, men det er helt okay. Sorry, jeg dømmer dig ikke. Hvad fanden laver I? Det ved jeg ikke. Altså. Hvorfor putter du din... Nej, hvorfor er der allerede hår på min... Ej, sorry. Ej, jeg fælder altså op rigtig meget. Undskyld. Der er også et lille hår det andet. Ej. Skal du fordi du puttede din sweater ned i mit brød? Sorry. Dem kælling. Sorry. Rolig nu, fedt Andreas. Prøv at... Nej. Ja. Hvis jeg skulle... Nå, tak. Hvis jeg skulle være noget i Klovn, er jeg så fedt Andreas? Ja. Ej, hvordan er jeg fedt Andreas? Jeg føler, jeg er Iben. I hvilken verden? Ej, okay. Ej, jeg vil ikke være fedt Andreas, chat. Ærligt, det gider jeg ikke være. Du er sgu ham. Men jeg er ikke regelrytter. Jo. Hej Alexander, hvor er I henne? Vi sidder lige nu på Åland i Aarhus. Missy og Mads. Der hvor han dufter til. Altså, ja, du er fucking meget Mads. Der hvor Frank hælder peberet. Jo, Mads er Mias bror. Ham der er advokaten og sådan noget. Så dufter han til alt maden på bordet, og så bliver Frank så triggeret, han på det der peber, og så kan han ikke tåle peber, og så skal han indlægge. Har du ikke set det? Jeg har set rigtig mange Klovn-episoder, men jeg har ikke særlig meget hukommelse. Ja, præcis. Du er Iben, når du spiller League. Det er rigtig hustler. Så er jeg fucking Iben. Det er 100. Ja, det er rigtigt. Ej, det er lækkert, det brød her. Jeg ville ønske Iben, hun kom tilbage, men det gør hun ikke. Nej, det gør hun ikke. Hun er sgu gården. Men respekt til hende for bare at være sådan, det gider jeg sgu ikke. Ja, vil du være? Og teknik, Morten. Ja. Ej. Jeg tror ikke, folk forstår. Altså, grunden til, at jeg ikke drikker alkohol, det er, fordi at jeg er underlig nok til ældre. Jeg kender dig. Ja, det er du. Men det er jeg sgu da også. Og prøv at tænke, når jeg så drikker alkohol. Jeg var faktisk nede på Guldhornene den anden dag. Ikke fordi vi promoverer ikke alkohol her på den her stream. Drikker ansvarligt. Men hvis du skal, så skal du ned på Guldhornene, fordi der er... Nej. Jeg bruger mine affiliate. Nej. Jeg har ikke nogen kode dernede til. Har jeg sgu ikke. Men er, hvad man spiser, true. Men hvad hedder det? Hvad skal jeg til at sige? Nå ja, man kunne spænde et hjul og sådan noget dernede. Har du været der? Nå, udråbstegn deals, ja. Lige præcis. Jeg hedder jeg. Jeg går bare hjem nu. Det gør jeg. Oprigtigt. Har du nogle deals? Ja, Smilla, det er godt, du spørger. Lad mig fortælle dig om alle mine deals. Byens IT, ja tak. Det er fucking kæmpe. Altså, kom nu, hej Team Blå. Byens IT og eSport Danmark, ja tak. Jeg skal bygge en computer med Byens IT. Mener du det? Spændende. Kan du få en PC?
Jeg betaler for en PC for ikke at have 4 banner. Ej, har du så brugt mit link? Kom nu, du kan spare 7%. Ja, det er samarbejde med dem, så jeg får nok I see, okay. Men, lidt sjovt. Ja, okay. Hey, jeg prøvede, ikke? Det har jeg ikke engang sagt på min egen stream endnu. Ja, okay, men så kan du da ikke sidde og lide det her, eller hvad? Jo. Hygger I på Café Jorden? Vi er på det, der hedder Åland, på Jærgårdsgade. Nej, hvad er det, jeg siger? Det er sgu da ikke Jærgårdsgade her. Frederiksbjerg, tror jeg, det hedder. Heroppe. Jeg har ikke så tit, men det er sgu lidt for fancy. Det er sådan en rotte som mig. Hej, Astrid, går det godt? Kvinder tænker på business hele tiden. Nå, kvinden. Ej, men prøv at. Jamen, jeg er også ordblind, så hey. Må du godt lave sjov med folk, der er ordblinde? Ja, nej. Jeg ved du hvad, jeg lavede laver sjov. ikke Jeg klipfarmede totalt meget. Jeg er ikke bange for heste. Jeg har aldrig været bange for en hest i mit liv. Nå, men så skal vi ud og fodre heste. Ved du godt det? Jeg løg bare for at være sød. Ja, vi skal ud og fodre Du er heste. jo ikke sød, hvis du lyver over for mig. Nu, vi skal fodre heste. Og vi skal op og ride. Nej, vi skal fucking ej, altså. Tror du, jeg fucking ej show speed og har 10 mennesker, der planlægger for mig? Jeg er fucking my own self. Vi skal ud og fodre de lortedyr ude i. Ved du hvad? Nej, det tager jeg tilbage. Ved du hvad? Hvad? Du ville ikke engang skulle hoppe op på en hest. Ved du hvad, jeg reddede de 7 år? Du skulle ikke engang hoppe op på en hest, fordi det er så fucking højt, at du bare kan sådan... Det er crazy, vi lige tager et low blow der og går efter min højde. Men, Ja, hey. Og højere er jeg heller ikke. Skal vi snakke ordentligt til de ældre mennesker her? Altså, hvor er respekten? Seriøst. Om nu. Du ved godt, jeg har været 7 år, ikke også? Ja, men jeg er ikke det der pik. Altså, vil du godt... Hvad? Shit. Jamen, du kaldte mig bare fattig på 5 forskellige måder der. Nej. Jeg er stadig i chok. Nej, overhovedet ikke. Hvornår kommer dronecam, mens I går? Det ved jeg ikke. Det har jeg sgu ikke fået sat op. Man må heller ikke engang flyve med drone i Aarhus, må man? Altså midt i det moment, man skal skulle have en tilladelse. Og alt muligt shit. Har du ikke fået det? Nej, jeg ved ikke engang, Du har reddet hest i 7 år, så du... Og du griner meget, men det er faktisk true. Ja, jeg er ikke i tvivl om, at du har reddet hest i 7 år. Er jeg sådan en hestepige? Men Okay, ja, hvis du aldrig jeg havde kunne godt mødt mig, forestille mig det. Prøv lige at kigge mig. Hej. Jamen, det er det der old money. Ej, jeg er vitterligt lidt skidt, men hej. Hvorfor siger du det? Mener du det? Hvad? Kunne jeg godt ligne en, der red hest? Ja. Okay. Men du kan ikke både have spillet hest, skulle jeg til at sige. Du kan ikke både have spillet pro i... Jeg kan sgu det hele her. Jeg har også været Okay, hvor mange hænder har du? 2. Jeg har godt set dig og dine skuespillerevner til dit League of Legends. Bro, at de ikke pædede mig mere for de der announcement-videoer. Det er hardwatch. Ikke old money. Kig mig. Ej. Chat, jeg joker. Jeg er den mest... jeg er sgu mig selv, synes du ikke det? Jeg er altid bare mig. Du har sgu switchet op. Du laver sgu en argo på dem, og du er ikke engang flyttet til København. Det Prøv, jeg er ikke switchet op. Det er du sgu. Money changes people. Jeg er fucking broke. Jeg er fucking broke, by the way. Altså. Det er crazy. Swain roleplayer. Okay. Jeg ved ikke engang, hvordan man skal snakke med dig mere. Du skulle blive for rig og for smuk og for... Ved du godt, jeg er for smuk, hold kæft. Jeg ligner Æses fætter. Men jeg har sgu købt en... Æses fætter, den tog. Jo. Jeg vil ikke kaste op. Kom nu. En middag på sø incident. Jeg har spist på sø 1 gang i går, og det sagde jeg til chatten. Nej, fedt. Du har reddet i 7 år. Du har fået en middag på sø. Hvad ellers? Ja. Nej, men jeg siger bare... Influencer deals. Nej. Ja, tak. Tak for det. Det er sgu mig, ven. Nå ja. Tak for det. Vi er med hinanden. Så jeg skal lige se maden her. Så jeg er sgu mig, om jeg er rig eller ej. Men jeg er ikke rig, jeg er for broke. Men hey, det koster kun 35 kroner og så. Ej, slap nu af. Se. Kig. Ej, jeg er bange for at tabe alt det her. We got the sausage with the egg. Ja, vi lægger. Så har vi en lille avocado. Lad nu være. Og så har vi lidt panik her. Ja. Vil I se på avocado? Ja, tak, chef. Er det der er creme? Hold da op, det er godt nok. Så er der creme nede i bunden, og så er der uidentificeret salat. Prisen? 140 for sådan 3 Du skal altid op prisen, det kan være, de vil betale for det.
Det er sgu ikke min business. Altså. Det er ligesom, når kvinder siger sådan i Amerika, de skal have en abort, så opper de prisen, og så gemmer de resten til at få lavet negle. Ej, det har jeg aldrig set. Okay. Jeg har fået det samme ud over en salami, ost og en syltetøj. Ja, præcis. hvad Var i er det Vejle i her? går? Var bro i Vejle i går? Jeg var i Vejle i går. Hej Grills, går det godt? Der er vi elstream, der har det der er sygehus. Jeg er præcis kommet nu. Den har det godt. Jeg har det godt. Hvad med dig? Ja, det har vi. Helt Holy skov på det rugbrød. Jeg smiler true. Har du nogensinde set det der, hvad hedder det, Storage Room Hunters? Nej, det lyder som sådan noget anime. Det er noget, så og det hurtigt, ser jeg du ikke. læser. Nej, det er de der siger, yep, 250 minutter. Rolig nu. Der er ikke nogen, der tager chatten for dig. Jeg føler, at I bliver revet væk fra mig. Det er derfor, jeg læser hurtigt. Nej, ved du hvorfor? Jeg vil bare ikke have, at der er nogen af jer, der føler, at jeg er overset herinde. Okay, Jeg ro på. sætter pris på jer alle sammen. Tror I godt det? Det er ikke, hvad du lige har fortalt mig off-stream, men okay. I der er så oppe i jer, Ja, især fordi jeg dig, har- Aslan. Og kæft, hvor har hun været modbydelig over for dig. Holy shit. Hun har sagt ting. Du har ikke nogen viewers tilbage, efter jeg er færdig. Hvis I sidder og saboterer mit liv her. Jeg vil sabotere dig. Det er fordi, jeg er så kan ikke syg. lade mig med at flække. Oh my god. Hold nu kæft noget jab. Hvor jeg snakker sgu da noget lækkert. Det jeg faktisk godt kan lide jer. Men ja, hej, tak. Hej, Apple, går det godt? Men jeg er faktisk hurtig til at snakke. Ja, det er ikke i tvivl om, jeg har hørt dig snakke. Du har bare stået helt af. Vil du også snakke med chat? Nu tilbage. Nej, ellers Det smager vildt. jeg har ikke lyst til at fide det brød der. Fordi det er helt sådan... Du står sådan og... Vil du smage det her? Så, nej, præcis, ja. Tak. Hvor er I søde. Ej, I er sammen. Elsker du. Går det godt? Det er også derfor, jeg ikke sabber. Alright. Hvor er I søde, tak. Hvis jeg slet ikke... fordi Ida jabber. Er der slet ikke... Fordi... Okay, sorry. Så kan du lige gå ud, Ja, sorry. og så smager jeg lige på maden, og så fortæller jeg, hvordan det smager, fordi at hun går ikke op i jer. Nej. Det her det er en oplevelse. Ej. Hvor er du sindssyg. Kalder du mig sindssyg? Jamen, jeg føler ikke, der er Nej. nok plads her. Hvad er det der? Hvad skal det der smør? Seriøst. Hvor er det cursed? Skal I i skole om 20 minutter? Ej, for helvede. Har du læst din lektie, eller har du bare snydt? Har du brugt chatten? Der skulle Det er ost. godt at tænke lidt selv. Hey. Den har været til. Ja, tak. Hvorfor lød det som en mic? Hvorfor lød det som noget i Minecraft, der spiste? Kunne I høre det, chat? Ej, det lød som noget i Minecraft. Ja, mig og missen på tur, ikke? Det er sgu... Det smager sindssygt godt, det her. Det er sgu kørt. Du er ikke en ostepige. Nej, lad være med. Nej, tak. Jeg kommer efter dig nu, hvis du ikke spiser min ost. Det mener jeg sgu. Jeg har ikke lyst til at spise det der ost. Nej, spis ost. Nej, jeg har virkelig ikke Please. lyst. Men så, hvis du spiser ægget. Nu skal jeg spise den. Jeg er min egen æg. Okay, men jeg har ikke lyst til det ost der. Okay. Altså. Tak. Ej, men Maja, hvordan har du egentlig med, at jeg sådan giver alle kælenavnagtige? Sådan, du er missen og... Det bliver jeg kaldt. Okay. Nå, okay. Så det er ikke mig, der har lavet den original. Nej, okay, sorry. Jeg plejede at blive kaldt ejermissen. Hvorfor det? Har du Fordi haft en at, kat, eller hvad? Jeg har været deep. Og nu kan jeg godt fortælle dig, Du har hvor mange været viewers. deep already. Vi har kun 56 viewers, og er der nogen herinde, der er partner? Hvor kan du se, hvor mange... Nå, der. Sig ja eller nej. Nu. For jeg kan ikke embarrass mig sådan der for mine kollegaer. Nå. Jeg er den kollega her. Ja, men du skulle ikke ægte. Du skulle AI, så det tæller ikke. Det er så mere. Aldrig for... Ja, hey. Hey, skål på den. Nå, jeg har været dybt inde i rollespil. Mit mener rollespilsnavn du var Aya. Hvad, Aya Nørgaard. har du været sådan en troldmand ude i skoven, og så har du sådan kastet Nej, en på bold? computeren. Altså GTA Airplay. 5M. Hvad er du roleplayet? Hvad var du, en politimand eller hvad? Nej, jo, det var jeg også, men jeg blev hurtigt fyret. Det er sgu noget next level. er Normalt ude. dømmer jeg ikke folk, ikke? Please. Ja, jeg er jo også ude. Vi Du ses. kan gå fra mig. Jeg går for min egen stream. Du må hygge dig. er Ej, virkelig god det ost. er da fedt. Hvis du synes, det er nice, vær ærligt, så er jeg åben over for det.
Det synes jeg er fedt, hvis du synes, jeg vil. Ja, jeg skulle også åben for, at du har været hestepige i 7 år. Altså, jeg har ikke sagt en skid. Og du laver den der på mig. Nej, okay. Men at være hestepige og være fucking rollespil. Lille at være rollespil. Har lugtet lidt af mange. Prøv at være rollespilsmester, ikke også spilmester Martin, der er i GTA. Det er fucking noget andet end at ride på en hest. Altså. Nej, det ender galt den her. Ja. Det gør det sgu. Det gør det sgu. Det er noget lækkert æg. Jeg synes, heste lugter godt. Det lugter bare hø og halm. Det er vitterligt kun hestepiger, der siger det. Ja, det tror jeg også. Det er sådan, giver sådan hygge, men jeg rider næsten aldrig mere. Så. Gør du ikke? Jeg hader dig, men hey. Min kollega er jo... alright, at gå i flere dage. Hold nu kæft. Jeg minder mig om den der klovn-episode, hvor Frank det kan jeg godt huske. Troldmanden. Fuck, det var sjovt. Ja. Jeg tror lige, du skal have en fucking lille permament her. Det knækker mig sgu. Ja, det knækker faktisk hos mig. Men nej, det gør jeg ikke. Nu er jeg bare en filthy gamer derhjemme i min grotte. Den tager jeg gerne, jeg har sagt. Må jeg lære dig at skære løg? Det kan jeg godt. Ja, du er... Det så jeg godt. Ja. Vi skal have en workshop derhjemme, tror jeg. Derhjemme? Nå, ja, på et tidspunkt. Ja, vi skal lave en cooking stream sammen. Men jeg kan også sende det over til en god kollega, Nixi. Hvem er det? Han har før været i Masterchef, han streamer her på Twitch også. Nå. Nu kan han ikke se min stream, så falder han derom. Det tror jeg sgu også. Men det er sgu vanvittigt. Man er hvor gammel? 26? Okay, ikke jeg er 25. Så jeg har lige 2 måneder, jeg bliver 26. 2 måneder? Ej, du er sgu skøn. Det er du. Men det der løg der, det er sgu vanvittigt. Ja, chat, altså, jo, hvis jeg gad, så kunne jeg godt, men jeg gider ikke. Det er jo det, chat. Altså. Ej, det er virkelig ikke svært. Sådan nogle mennesker, der siger sådan noget, hvis jeg gad, kunne jeg godt, og jeg er god til alt type shit, ikke? Men det er jeg også, ikke? Det er jeg ikke. Slap nu, ikke? Skal vi derud, efter vi har spist? Det tænker jeg. Okay. Og så efter det, så skal vi noget andet ned i bilen. Men vi skal lige have noget med, inden vi tager derud. Okay. Noget med? Så vi skal hjem til dig? Nej, vi skal ikke hjem til mig. Det er ikke en del af det. Altså, hvorfor er det, at jeg kan snakke med dig, uden at du... Chat, jeg har ikke et hjem. Jeg bor faktisk bare i en kælder, og så er det bare har jeg bare lejet et sted. Jeg skulle savnet Missy Tak Dream. Jeg har også savnet dig. Hjem til mig. Nej, jeg vil ikke hjem til dig. Jeg vil da gøre alt for at undgå det, men når jeg får min nye computer, så skal vi være sammen, fordi vi skal... Skal vi lave sådan en LAN? Ja. Med sådan 3 cams, der bare er sat op. Så kan man se hele... Et er nok. Og især hvis du ikke er frame. Holy shit. 3 kameravinkler. På hvad? På din baghoved. Jeg ved ikke sådan... Det er sådan, hvor du bare kan se hele rummet. Okay, hvorfor siger jeg det, som om jeg bor i en mansion? Jeg har en etværelseslejlighed, by the way. Ja. Har du en etværelses? Nej, jeg bor sammen med min roommate. Jeg bor i... Det er dejligt. Er hun sød? Han er meget sød. Bor du sammen med en mand? Ja. Nå. Er I venner? Men vi helt klart, vi var bedre venner, end da vi... Nej, vi var bedre venner, da vi ikke var boet sammen. Nå, ja, det kan jeg godt forstå. Så kan der komme lidt compilation. Ja. Ja. Okay. Det skulle jeg ikke se. Complications. Jeg tror også bare sådan, hvis jeg nogensinde skulle flytte sammen med nogen igen, så ville jeg minimum flytte sammen 3 mennesker. Ja. Ikke 2. Men kan du godt lide at bo sammen med andre folk? Jeg har ikke noget imod det. Nej, okay, hold da. Sponge, tak for follow. Hvilken overvej at være roomie og være uvenner er? Vi er ikke uvenner, men vi er bare bedre venner, inden vi flytter sammen. Jeg hører dig. Jeg bliver nødt til at tage min jakke på. Jeg er jo en lille frysehøse. Jeg tager lige Supreme-jakke på. Altså, et værelseslejlighed i Aarhus. Du bor sikkert over på Rådhuspladsen eller sådan noget. Holy shit. Ja, jeg bor oppe på toppen. Jeg har haft hest i 7 år, okay. Altså, må jeg spise min mad? Nå, nu kæft. Sgu den rigeste. Den her jakke er så tung, så det er alle de diamanter, der Hun har også bare bands i jakkelommen. Er der også indenunder? Ja, der er sgu. Vi skal flytte til Nick. Ja. Hej Nudel, går det godt? Nudel. Hvordan gik din drugstream? Jeg tager lige den her ned i bukserne. Hester er søde, det er de sgu. De er søde.
Så vil jeg hellere bo i en etværelses end en roomie. Også mig. Jeg vil helst bo selv, men jeg har boet med en roomie før. Ja, Og jeg har vil også boet på en etværelses. Ja. Det kunne jeg også godt lide. Det eneste, når jeg flytter næste gang, så skal jeg både have en opvaskemaskine og en vaskemaskine. Ja, det har Og jeg. det er ikke altid realistisk, medmindre man vil Ja, man betaler. have gæld resten af livet. Ja, men jeg har gæld resten af livet for at få det, så hey. Der er vi jo luksusfælden. Vi ser mig der snart. Det håber I er klar til. Men der er kommet, det er blevet mere trendy, ligesom at have de der i New York, de der lejlighedskomplekser, der har sådan fællesarealer, hvor man nærmest kun har et værelse, køkken og et toilet for sig selv. Og så resten det er fællesarealer. Ja, det kan jeg ikke lide. Men så er der også sådan noget som fitnesscenter og sådan noget nedenunder. Ja, det kan jeg ikke lide. Det er klart, fordi så skulle du være sammen med andre fælles mennesker. Jamen, jeg er meget god til... Ej, jeg sidder og spiller. Ej, min Supreme-jakke. Ej, joke. Men hey. Ej, har jeg bare chokolade i hele hovedet? Nej, jeg er bare god til... jeg kan bare lide mit eget space og min egen plads. Ved du, hvad jeg mener? Sådan, jeg gider ikke gå ud fra min dør, og så er jeg sådan obligeret til at skulle snakke med en eller anden, fordi du ved, hey, skal vi lige noget senere? Nej, det gider jeg ikke. Det gør jeg ikke. Nej. Jeg snakker med min Men det er det, jeg mener. Hvis man bor sådan et sted, så skal man gøre det agtigt. Jeg har ses med en fyr, der bor sådan et sted, hvor han var sådan, vi er nødt til at snige dig ind med bagdøren, fordi folk snakker herude. Nej. Var det et fængsel, eller hvad? Jeg var lige på besøg. Nej, fordi at jeg går meget op i, bandekriminalitet og sådan hele det sociale i det miljø. Så jeg har hørt mange podcasts Okay, på den måde. omkring... Sidste gang hørte jeg den Kvinder bag Vesten, hvor de forklarer om, hvordan det er at tage ud og møde deres mand i fængslet. Hvor de rærer sådan op til en, og så ligger der kondomer. Ej, vi sidder ude og spiser. Der er andre mennesker. Nej, fordi det må du ikke sige. Nej, det er rigtigt. Nå, det er da mærkeligt. Eller? Det er sgu da mega hyggeligt. Kun at se konen en gang om måneden. Jo, det må være lidt specielt. Ja. Men ja. Hvorfor sidder du så langt væk fra mig? Det føles som om, at du ikke kan lide mig. Hej Martin, går det godt? Nej, sorry. Jeg er træt nu. Hvordan kan du være det? Jeg vil hjem og sove, fordi jeg er oppe klokken 10. Jeg er oppe klokken 10, så nu er jeg træt. Skål. Skal du først op klokken 10? Nej, 9:30. Men hvis I har... Nej, nu lyver du. Nej, 9:30. Du kan se på min... Min loggen. Hvis I har 100 i hvert delen indsat på Facebook, ja, det tror jeg også, hvis I har. Det er jeg slet ikke interesseret i. Jeg går meget op i bandekriminalitet. Jeg var sådan, hvad fuck er det, jeg sidder og hører Nej, men det er bare sådan det psykologiske i, altså sådan, hvad kan få mennesker til at være så dybt i et fællesskab, at de vil begå kriminalitet og myrde for et fællesskab. Det er jo sindssygt. Ja, men jeg synes også, det er lige så sindssygt, at en kvinde, du ved, at kvinder, de skriver til mænd, der er i fængsel og sådan noget. Ja, de gerne vil have mænd, der er i fængsel. Ja. Du ved, måske vi lige skulle starte med en lille psykolog-samtale. Inden vi lige skriver til Peter Madsen, der sidder derinde. Altså, det er jo sindssygt. Hvor mange kvinder, der skriver til. Altså, det er sådan et, I can fix him. Ja, men bro, du er 45 år, altså, og sidder hjemme i din lejlighed. Ikke skriv til en indsat, altså. Men ja, hey. Lad os lige snakke om noget andet, før jeg mister al min spons, ikke? Jamen, så tiger jeg bare stille. Ikke det, der er nogen, der vil fikse mig, Martin. Hey. Bro, det er sgu kriminelt, du skriver det der. Jeg elsker at hey, jeg er blevet en ting på Twitch. Ja. Hey. Til bad boys. Ja, men at være en bad boy og så være en indsat, det er 2 forskellige ting i min optik. Men ja. Jeg er bange for, at det her det ikke smager godt. Hele København sidste udvej på det massen. Jeg ved ikke, hvad der sker. Men fred være med det. Jeg synes, du skal fokus lidt mere på din date, og mindre fokus på dig selv. Tak. Ja, sorry, det er jeg ked af. Du har ikke spurgt mig, hvad min uge har været. Nej, har du haft en god uge?
Det er sgu ikke blevet bedre. Vi er kun på tirsdag. Jeg skulle da. Det er rigtigt. Hvad har du lavet i går? Har du arbejdet? Jeg ved ikke, hvordan det føles, men... Jeg havde fri i går. Eller havde fri. Alright. Havde du fri i går? Ja, jeg var i Vejle. Hold. Jeg så klassefesten. 4'eren. Du bor da ikke... Hvem bor i Vejle? En af mine bedste venner gør. Wow. Og så fejrede vi hendes fødselsdag, og så var vi inde og se den. Den var godt nok... altså, den var sjov, men den var godt nok sjofel. Sjofel? Ja, sjofel. Det er sådan et ord, min mor siger, der er 60 Jamen, jeg ved godt. Ja, men ja, du ved, den var godt nok... Altså, den har fået dårlige ratings. Har den det? Ja, men jeg synes, altså, jeg grinede rigtig meget her. Jeg skulle også se klassefesten bio med at aflyse mit date. Ej, jeg ved ikke, om du mimer mig, Martin, men hvis hun gjorde, så er det hendes loss. Trust. Hej, Emilie. No way, bro, er spawnet her. Er den god? Ja, jeg synes, den var god. Jeg synes, den var grineren. Altså, hvis man godt kan lide klassefesten og den slags humor, hvor man har set de andre, så synes jeg, man skal se den. Jeg mindes, at de altid har været lige så sjofle. Altså perverse, ikke også? Jo, men jeg synes, den har været meget. Meget? Hej, Kenneth. Det var sidste gang, du brugte sjofle. Ja. Det var mig, som aflyste, by the way. Ej, min... Er de ordentligt? Jeg er sød. Hvorfor så Antique Marty Supreme? Hvad er det? Jeg er lidt bange for en Nej, du rykker dig væk fra mig. Nej, altså første gang vi mødtes, så var du sådan her. Og nu rykker du dig væk. Ikke ost på jakken, vel? Det er ligesom den der klovn, når Iben, det der ost på tasken. Har du ikke set det med Mia? Ej, jeg sidder bare og refererer for det. Ej, det er fint, bare osten til. Ej, nej, det... Ej, rolig nu. Ej, det er bare fordi, jeg lige sidder og hygger. Men hvorfor ligner jeg også i sådan en kæmpe? Chat, jeg er ikke en kæmpe. Det var den her jakke, der er stor. Det er jeg ikke, vel? Okay, godt. Godmorgen, Lasse. Går det godt? Det er også tidligt, vi starter her. Du er sgu skør. Ved du godt det? Det er derfor, du er her. Med i den her inderkreds. Jeg kan snart ikke spise mere. Nej, jeg er også virkelig mæt. De der jeg spiste pandekager, før jeg spiste rugbrød. Det er jo fucking ulovligt. Det må man ikke. I er søde sammen. Tak, min ven. Jeg er også glad for Messi. Hun er sjov at være sammen med. Jeg fryser min tær, by the way. Hvis jeg er syg i morgen, ikke? Vil du putte dem i munden på mig, så jeg kan varme dem op, eller hvad? Sætte dem op på slag? Jeg kan ikke mere. Altså ærligt ikke. Nu skal jeg nok sige sandheden. Jeg er faktisk på et timeløn betaling af at passe Messi. Fordi hun faktisk ikke... Hun er lidt kuk, ikke? Hold nu kæft. Men nej, helst ikke. Jeg er hallo, ikke digital respekt, ikke også? Du er på paywall, det er jeg sgu ikke. Altså. Godt. Nogle idéer om, hvad skal jeg sætte? Jeg ser den her i dag, når han ikke gider at komme. Ej, undskyld, digital respekt. Nej, indtil han ikke gider at komme. Sig til hende, hun skal komme til tiden, eventuelt. Hallo, jeg altså, hvor meget delay har du? Ja, det ved jeg ikke. 3 sekunder, tror jeg. Ej, hvor jeg fryser derude af. Fuck, jeg fryser. Jeg vil ikke have i sauna. Hvor er I søde. Tak. Kan vi ikke gøre det næste år? Næste år? Hvad mener du? At vi tager i sauna næste år. Det var i en sauna-stream. Hvorfor kan vi ikke gøre det i år? Fordi jeg har sgu... Det ligner sgu, jeg har en ekstra pude lige nu. Nej. Altså, jo, jeg har lad os lige se det. Jeg har været så på mega meget, fordi jeg er begyndt på det der nye arbejde. Nå, det kan jeg slet ikke. Det kan jeg slet ikke se. Hvorfor studerede de der, som om at det lød sådan, som om jeg blev bange for at sige det? Nå, ej, det mener jeg, det kan jeg ikke se. Men, jeg ved ikke, hvor meget det er. Jeg har ikke tur at stille mig på vægten. Men går du i fitness og løber og sådan noget? Jeg skal til at begynde igen. Ikke på Supreme-jakken. Til at begynde igen? Okay. Det er jo sådan noget, man siger, så starter man om 6 måneder. Men hey. Bliver ødelagt i dag. Hvorfor? Skal du på date, eller hvad? Nå. Ja, kom lige til tiden, Emilie. Altså. Gav en høj løn med den jakke der. Jeg har ikke købt jakken sidste år. Nej. Jeg har købt blodpenge.
Hvor Jeg må man fortæller. købe henne? Ej, jeg er ikke. Den er købt i Japan. Ja, det sagde du faktisk godt sidste gang. Dino Nuggets, W Nuggets. Hvad fuck snakker du om, Smilla? Skal vi slås eller hvad? Altså, du ved godt, jeg er i din by lige nu. Hey, du skal ikke sidde og skrue mine viewers. Hvad er det for noget? Er det noget sindssygt noget her? Du snakker grimt til mig. Ja, det er rigtigt. Hey, skal vi smadre dig også, eller hvad? Ej, okay, det tager jeg tilbage. Hold nu op. Hold nu op, tag dig sammen. Hold nu op, det er joke. Det er fucking joke. Du skal ikke lave en hotdog. Alright, Emilie. Det, Vi kunne godt lave sådan... Ups. Tror du ikke, vi kunne kontakte en slagter og sådan lave pølser på stream? Tror du ikke det? Det er det mindste, jeg har lyst til Nej, at lave det skal på du stream. mega grineren. Nej, det er det bare overhovedet ikke. Ej, Jo. det synes jeg er dybt ubehageligt sagt og gjort og Så fortælle. kan vi få tarm ud. Men det er jeg spiser. Ej, det er en ting med mig ikke. Det er sådan, jeg kan ikke... Altså, jeg har mistet min appetit hurtigt, hvis folk skal snakke om sådan noget insekter. Ja, noget næste noget. Okay, du må godt gøre det der, altså. Men, det har jeg ikke. Det har det ikke så godt. Der er koldt her. Smilla stream snipe. Skal ikke se den type hakket løg på en hotdog? Nej, det er jo fucking curse. Seizure. Caesar. Han er sgu... Jeg har virkelig lært meget om Twitch den seneste uge, hvor jeg bare kun har sat i chats nærmest. Ja, det har du ikke et fucking arbejde, eller hvad? Jeg kan sgu sidde i chatten, mens jeg arbejder. Det er crazy. Så arbejder du heller Til ikke? gengæld vil jeg gerne snakke med dig om noget sådan business. Ja, tak. Bare snakke ud, chef. Du skal aldrig gå live, hvis du ikke har cam på. Hun forstår ikke grinden, det er det. Hun forstår ikke grinden. Spil for dig fucking selv. Så. Missy, der er en ting, du skal vide, ikke? Når jeg har været... Din chat ved det ikke, fordi de var der i hvert fald ikke. Det er Så bare lige lige, snart du jeg tager har dit vitterligt den samme average, når jeg har cam på, som når jeg har... Okay? Det er fordi... Det giver ikke nogen mening, så bare hold fri. Nej, jeg gider ikke. Fordi i mit hoved, hvis jeg har lyst til at Kan du ikke bare have OBS åben, så det ligner, at du streamer, så du ikke får sådan... Altså, så du trigger din hjerne til at tro, og så kan du bare snakke til dig selv. Fordi der er ikke nogen, der gider at se. Jamen, folk, det er der streamer vitterligt. uden cam. Nej, men du forstår det ikke. Der er faktisk nogen på min stream, der er der for gameplay. Og nogle gange... Nobody, do you think people watch you for your personality? Ved du hvad? Det tror jeg lige mig. Det er op til mig og chatten, ikke? Ikke om Minecraft fucking Sims spiller herover. Du forstår ikke grinden. Det er okay. Hej Mone, godt og godt. Har du stadigvæk hvide sort strømper? Det har jeg. Det var cursed, men jeg skulle ud af døren, så jeg skulle hente missen, og så noget, jeg skulle ikke lige at tage det andet på. Hej Bak, kom nu lidt. Ja tak, hvem er det, der faktisk streamer? Ja tak, overvej lige, jeg sidder og bliver flæmmet af en, der tænder sin stream en gang om måneden for at sidde og lave Roblox på sit køleskab, og så slukke stream igen. Fucking right. Men, Tak fordi du ser med. Men det var så lidt, der var nogen, der ser med, når man streamer, ikke? Hej Foder, godt. Jeg var inde på den stream i hele 5 mænd. Ja, men lad os se, det er du om, der er cam på eller ej. Altså, hvad er det? Jeg har for crazy takes, men der er altid crazy takes, som hvis jeg har. Okay. Lille musen. Ja, en committed real. Jeg er så bange lige nu. Det synes jeg var rigtig behageligt. Så tit streamer hun slet ikke. Nej, det er rigtigt. En halvårs stream her. Der er faktisk en ting med mig. Jeg har tit forskellige strømper på, hvis jeg har bukser. Sådan, hvis jeg har bukserchat, der går langt nok ned, så man ikke kan se mine strømper, så er jeg pisse ligeglad. Lad lige være med at kigge på. Ej! Fanden er det, du har på din ankel? Hvad mener du? Jeg ved godt, det er en tatovering, men hvad fanden er det, der står på det? Den er så blødt ud. Det er bare prikker. Nej, se. Står der Gex? Hvad? Kan du godt lide Gex på gaming? Jeg elsker Games Gaming og Benny One. Du kan jo godt se, hvad der står her. Kig. Nå, fuck, hvor er du cringe. Nej. Jo, du er sgu cringe, mate. Ved du hvorfor? Jeg har den. Fordi jeg vandt Europamesterskaber. Så En gang. hvor er det skørt, du skal sidde og skyde mig over. Okay, hvad har du vundet, elsket? Hvad har du overhovedet hvad har du spillet ud over fucking at bygge en sten i Minecraft? Altså, det er fucking bums, mand. Overvej lige måden, hvis I sagde én gang på. Som om du har vundet OL sådan 10 gange. Eller faktisk gør noget i dit fucking liv, altså.
Hey, udover den der 9 to 5, men jeg hater ikke på den. En mere gang end dig. Ja, tak. Ja. Ej, slap af. Du gør også en masse gode ting for samfundet, ikke? Bare mindre vigtige end andre mennesker. Jeg har ikke et eneste ord, fordi det der kommer ud af min mund snart, det der kommer ud af min mund snart. Alt det, jeg siger på streamen, det skal I sgu tage som jokes. Fordi jeg mener det ikke. Tak fordi du siger, at jeg er god teknik, Morten 36. Hej Asman, står der gåbåndscykler på din ankel? Nej, det gør der ikke. Det gør der sgu ikke. Så havde du vape på din stream på tid? Nej, det er fordi, de laver ære i billeder. Jeg vaper ikke. Det er fucking løgn. Den der troede du ikke engang selv på. Nej. Altså, ja. Hun har en kollektion. Ja. Eller catcher sgu strays. Ja. Yeah. Du catcher sgu mest i dag. Det var mig sidste gang. Og kæft, du sendte... Jeg fryser lidt. Men ja, hvad siger du? Ja. Ikke noget. Jo, sig det. Nej, Jeg vil gerne ikke høre på dig. Men nu går jeg. Det er jeg ked af. Hvorfor fryser du? Hej, lille mujo. Ej, tak. Ej, jeg fryser oprigtigt. Hvordan fryser du slet ikke? Jeg tror ikke, fordi jeg er tough like that. Jeg skulle have taget min ugly It's okay, baby girl. Lad være. Nå, tak for mad. Tak for mad, chat. Nå, hvor er sapsen? Ej, ikke det der stiller op nu. Ej, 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 okay. Det skal du ikke. Du sagde også crazy takes sidste gang. Ja, vi havde nogle diskussioner sidste gang her. Ja. Så what? Hvorfor sveder du så meget, at det kommer på bordet? Kæft for ulækker, mand. Det her. Det er du nødt til at gøre på den her. Det skulle du gøre sådan. Så det er sgu mig, sorry. Det er sådan, der jeg har det. Ej, stop. Kan man sige mig meget? Ej, lad være. Jeg bliver helt generet. Jeg føler, det er tæt på. Det er det ikke. Okay. Hej. POV date med Empress. Ja, jeg går hjem nu. Please gå hjem nu. Altså. Scared. Ej. Mener det? Var det jumpscare? Wow. Nej. Det var da ikke sådan, den var. Var det det? Det kan jeg da ikke huske. Kameramand. Vi mangler sgu old. Ja, Ole er den eneste kameramand i Danmark, eller hvad? Ja. Ja, det er han. Det er han. Han er den eneste kameramand i min verden. I din verden? Ja. Ja. Ej, hvor er det koldt udenfor. Skoda. You're so tiny and petite. You're such a little cute, bro. Jeg er oprigtig bange. Det er derfor, jeg er helt stumbled. Jeg tør ikke at sige noget, men ja. Ja, det var lidt... det er okay. Det er okay at være lidt mærkelig, ikke? Det er okay ikke at være som de andre. Hvordan er du så frisk lige nu? Jamen, jeg ved det ikke. Missen, hun er sgu altid frisk. Ja. Det er du faktisk. Jeg tror ikke, jeg har set dig træt en gang. Nej, jeg tror aldrig, jeg har været træt i mit liv. Nej. Skal I se dagens afsnit af PH? Jeg ved ikke, hvad PH er. Det ved jeg ikke, hvad er. Ved du, hvad jeg elsker? Nej. Dumme piger. Ja, det er derfor, du elsker dig selv så højt, ikke? Elsket. Det er også derfor, jeg elsker dig. Ja, tak. Paradise Hotel? Jamen, jeg ser ikke Paradise Hotel. Det gør jeg sgu ikke. Jeg ser sgu ikke så reality-fis der. Ej, jeg ser Luksusfælden og Forsidefruer. Det skulle det, jeg gøre. Du skulle for god. Jeg er ikke god overhovedet. Jeg ser bare ikke Paradise. Det er sgu... Ikke spille dum. Oprigtigt, jeg spiller ikke dum. Altså, jeg ser ikke Paradise. Jeg har ikke set Paradise siden sådan noget Amalie og Ulven Peter og sådan noget. Der var du 3. Nej, det var du ikke. Nej, jeg er gammel. Ikke? Nå, er det rigtigt? Hvornår er det, du er fra? Det 2002? Eller ja. Puha. Peter Gift. Nej, vi er på Aperol Spritz. Hvad betyder det? Det er en drink. Når den stod der. Ja, det ved jeg sgu da godt. Ej, okay, det var lidt det der husband. Jeg skulle godt have nu kæft, Lene. Ja, og det var ægte ondt sagt. Det tager jeg tilbage. Sorry. Aware.
Nej, men I skal da bare se dagens afsnit af PH. Det skal jeg også. Skal du også se? Jeg følger med. Ja, okay. Jeg er voksen, jeg ser forsidefruer. Ja, og Amalie er faktisk med. Der er vi jo Amalie. Ja. Så Er Janni stadig med? ja, Janni, Gunvar, Gunvar, ja. Amalie, Jackie. Og det er fordi... Gunvar og Jackie. Ja. Der var en mere. Var hun ikke blond? Jo, Tina Lund. Ja. Hende som rider. I Dubai. Ja. Ligner gårdhaven på Peter Gift. Jeg ved ikke, hvor Peter Gift ligger. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke. Jeg har ikke været der. Jeg kommer ikke så meget ud. Kun én gang om hver anden måned. Jeg har overvejet til sol og få lidt. For lidt hvad? Bare lidt farve. Nå, ja, men solen er da snart ude. Du kan da bare ligge der, men du gad ikke at bade i dag, så hey, du har fået lidt farve. Jamen, Mon, du ikke kender Peter Gift, det gør jeg ikke. Jo, for Bruns Galleri på bagsiden. Jamen, jeg er sgu aldrig på den side af den kolde side i Aarhus. Kan vi da være med at kalde det PH, minder mig om noget andet? Ja, det er sgu skulle du i skoven hver dag i Ej, det? næsten. Tænker jeg mig sgu. Jeg vil ønske. Hvad tror du average alderen i din chat er? Jeg tror, den er sådan fra... Jeg tror, den er 20 år op efter. Ærligt. Det tror jeg, den er. Jeg ved godt, med dig, der sidder vi i de der 12-årige. Nej, der sidder ikke nogen derinde. Generelt. Ej, jeg skammer sgu alle væk. Nej, hold op. Ej, jeg tror, altså ærligt snak, uden at meme, uden at joke, uden at noget. Jeg tror, folk er sådan imellem 17 til 35 i min chat. Jeg tror, jeg har ældre. Ældre? Ja. Okay. Har du sådan en 50-årig Jørgen, der sidder der? Nej, vi snakker 90. Jeg skal trække vejret uden at blive race-fittet her. I er meget modne, fordi du er... Ja, tak. Jeg fryser seriøst mine hænder. Se lige, hvor kolde de er. Hvorfor er det, du ikke tager dig med sammen? Kan du også pakke mine fødder lidt ind? 36 år. Ja, tak. Kom nu lidt. Intet galt med Jørgen, by the way. Intet galt. Tak for follow. Velkommen til. Er det sådan en havfru, vi skal i gang med? Ej, det er så hyggeligt. Blev du sådan Ja. puttet ind, dengang du var barn? Nej, mine forældre er døde. Nej, lad nu være. Det der. Det ved jeg, de ikke er. Altså, det er jo... Det er. Hey, men gjorde du det? Nej, jeg tror, det skete én gang eller sådan noget. Nå, ej, mener du det? Ej, jeg blev altid puttet ind sådan her. Det ved jeg godt. Du er 2 pædagogforældre. Ja, det er true. Det var lækkert. Ja. Det var så hyggeligt, og så var man bare puttet helt ind. Altså, da de 2 pædagogforældre har spawnet sådan the most menace e-sports gamer girl. Ja, Det er sgu crazy nok. ja. Det er faktisk crazy. Det er fordi min far har jo spillet rigtig meget. Har han det? Mm. Hvad har han spillet? Han Counter-Strike, den helt gamle. Nej. Counter-Strike, Xbox-spil, PS, EVE Online. Ved du godt, hvad det er? Eller er du Hvad for noget? EVE. EVE Online, det er sådan et rumskibsspil. Nej, det tror jeg ikke. Nej, okay. Men han er virkelig god. Jeg Han husker, jeg har spillede 2 af hans... Tekken med min far. Okay. Er du så god til det der nye League-game? Hvad for noget? Der kom sådan et spil ud i League of Legends, hvor man skal... Nå, nej. Nå, okay. Jeg bliver lidt bange, når du snakker om League of Legends, fordi jeg er bange for, at jeg siger noget forkert, Nej, og så går du fuld rage bait Nej, på mig. overhovedet ikke. Jo, det skete før. Hvornår? Det skete lige inden vi gik ind. Hvad? Nå ja, der hvor jeg gik amok ud på gaden. Sorry. Nej. Har du egentlig søskende? Ja, jeg har en storebror. EVE Online er selv nørdet, det er det. Men min bror spiller det meget. Ja, min far han har 2 af hans accounts navne op i Island på sådan en sten, fordi at de var så høj rank. Så der er vi jo her. Martin vil gerne have, rater ham 1-10, men han er for generet til at spørge, alright Logan, du bliver sgu bandet, og Martin fortsætter, så hey. Ja. Hvad har du at sige? Nå, må jeg godt være med nu? Ja, nu er det din tur. Du er sgu sød. Du er sgu sød. Nej, men jeg Du har kan ikke da noget at rate sige. Martin. Hvorfor skulle jeg få ud af det? Det ved jeg ikke. Der kommer flere nørder ind i chatten og spørger, hey, vil du rate mig? Holy shit. Du enabler dem lige nu. Ja, jeg er ked af det. Sorry. Island, hvorfor? Fordi at der var sådan en kæmpe konvention, så de lavede sådan en stor sten, hvor alle, der var top et eller andet, har deres accounts på. Så derfor... nej, jeg har ikke lyst til at rate nogen af jer. Sorry.
Jeg elsker jer sgu alle sammen, hver og en lige nu, men Ja, knækker mig det er sådan. over grænsen. Det er det, jeg siger, du enabler dem. Lad mig at bruge ordet enabler til folk Nej. i chatten, altså, som om det er sådan nogle fucking robotter. Altså. De er sgu alle sammen droner. Du har ikke en eneste rigtig chatter. Det Nej, det er er helt- meget det er avanceret helt AIs. Ja. Misse, hvad laver du i Aarhus? Altså med Ida. Jeg er faktisk kun kommet for hendes skyld. Ej, hvor er du bare sød. Det har kostet mig 50 kroner ud af... Koster det i bussen? Ja, kun. Ej, hvor billigt. Jeg vil gerne betale halvdelen. Nej, det behøver du ikke. Nå, Jeg det behøver vil ikke de 25 kroner. Jeg behøver ikke dit charity work. Ej, nå. Der skulle nogle skøre mennesker på Eve. Ja, folk er meget nørdet derinde. Du skal rate Folk- vores LinkedIn. Sorry, nu må du gerne snakke. Sorry. Okay, vil du se, hvordan jeg streamer? Mm. Okay, så du må ikke kigge på chatten. Du skal kigge på mig. Look at me, look at me. Don't look at them. No. Look at me. Ja, ja. Don't look at them. Ja. Jeg vil være sådan her. Du skal rate vores LinkedIn i stedet. Nej tak. Jeg forstår ikke, hvordan jeg har chatters tilbage. Nå, men hvorfor snakker du ikke sådan mere? Eller sådan? Det er fordi, det er sgu da hyggeligt bare lige at bare gå tilbage, når man lige har haft en samtale færdig. Fuck, jeg er ved at blive syg, chat. Jeg lader du skulle AI. Må jeg godt sige noget? Hvis jeg ikke streamer onsdag, torsdag, fredag, det er fordi, jeg er blevet syg efter mig og Missen har siddet her. Okay? Der, jeg har lige sagt det. Sådan, jeg har lige sagt det. Jo. Ej, lad være med at sige øv. Nej, men ja. Fuck, hvor fedt, jeg bare ærer. Ja tak, Lasse. Det er jo også godt at være et eller andet, ikke? Nej, men jeg har fundet ud af, på Flixbus, der kan man jo bare trykke student. De tjekker aldrig, så man kan få dem billigere. Ej, det må du ikke sige nu. Nu sidder politiet og kigger, og så kommer de efter dig. Ja. That's still better. Ja. Jeg vælger. Nå, det var da lækkert med det mad der. Ja, skal jeg gå ind og betale? Hvis du har lyst til det. Nej, okay. Jeg sidder nu bare og snakker med chatten, som du har gjort helt... Okay, tak. Jamen, bare anmod mig, ikke? Du skal ikke regne med, at jeg kommer tilbage, faktisk. Fint nok. Så tager du mig bare godt, chatten ud og spiller på Gaming Café. Jeg bare tager mikken med. Ja. Hej Kirby, går det godt? Hun løber fra regning nu. Ja, det er crazy. Jeg kommer til at stå. Jeg var ved at gå ind i køkkenet. Ej, lad nu være med det der. Måske du lige kan whippe et eller andet op. Spørg om de har et løg, så kan jeg skære det derude. De har sgu Fødevarestyrelsen på besøg. Ej, har de det? Hvor hyggeligt. Ja, det er rigtigt. Det har jeg haft jeg mange håber gange. oprigtigt ikke, at de sådan, så kommer de bare ud sådan minus smiley, så vil de spise dig. Lækkert. Det er ligesom ved Gordon Hell's Kitchen. Everybody, this food is too dangerous to eat. Ej, I det need har jeg ikke set. everybody to evacuate. Ej, det har jeg ikke set. What the fuck? Ej, jeg vil være så bange, hvis jeg har hjemmearbejdsdag. Ej, hvor lækkert. Jeg sidder bare og følger med i det mest interessante liv. Ja, tak. Det er sgu... Ja, jeg er sgu nice. Nå. Gennem lige kvitteringen, ikke? Nej, jeg tænker Hvad kostede den juice egentlig? 65 kroner. 65 kroner. Ej, ærligt, den var også lækker. Og det var frisk presset. Så nu er vi lige sådan... Whatever you say to make yourself sleep at night. Ja, Altså, det er skal sådan du noget. ligge og have mareridt over, hvordan du skal betale huslønnen. Ja, fordi jeg har drukket frisk presset. Ja, Og den var det er sgu der, 60 det er sgu kroner. der, den ligger. Nå. Skal vi? Shall we? Shall we?